Noget, man kan bruge på job, eller kan man bruge det i skolen, studier, familie? Ja, hvis det, jeg tror, jeg kan bruge det altså, mest i min generelle væremåde, hvordan jeg tænker over, hvordan jeg snakker til andre mennesker, og hvordan de opfatter mig, og hvordan, eller hvorfor det er, at andre reagerer på bestemte måder. Ja, ja. Jeg tror også, det er en af de mest basale ting, som er vigtige at lære. Så kan man i så mange andre fagligheder. Men at forstå, hvorfor vi er selv som mennesker, og hvordan man kan med andre mennesker, det er nok noget af det bedste, man kan lære sig selv. Så det tror jeg, alle vil have godt af. Ja. Vi har oplevet det, synes jeg. Nu er det tredje gang, at jeg er til et af Claus' arrangementer, faktisk. Og jeg synes, at ja, ud over det underholdende, så denne her indsigt i de forskellige typer og bevidsthed omkring, ja, hvad man selv måske kunne være, og ens kollegaer, som i det her tilfælde, så er jeg kollegaer. Men hele denne her, hvordan man spiller sammen og gør hinanden gode, ikke? Ja. Ja, absolut. Altså jeg vil sige, nu havde Mette jo virkelig talt varmt og godt om det hjemme i firmaet, hvis man kan sige det sådan, og vi har også kigget på de her enagramtyper, og jeg synes jo, det levede jo fuldt ud op til forventningerne. Det var sindssygt underholdende og virkelig også lærerigt, og det satte også nogle tanker i gang, man ligesom kan tage med hjem og ligesom sådan tænk lidt videre over, også i forhold til de mennesker, man omgives med i sin dagligdag, både venner, familie, kollegaer, kærester og så videre. Så jeg synes faktisk, det har været en enorm spændende og sjov aften. Virkelig. Jeg har jo set Claus før, og Claus han er jo helt fantastisk formidler af enagrammet. Jeg har selv læst bøger om enagrammet. Jeg har også hørt andre foredragsholdere, men jeg synes ikke, der er nogen, der nailer det lige så præcist og lige så hurtigt, som Clausen gør. Så ja, en god og underholdende aften.